Og godmorgen. Godmorgen alle. Mit navn er Robert Christian Thomsen. Jeg er formand for styregruppen, som organiserer Polarforskningskonferencen. Undskyld. Polarforskningskonferencen 2015. Polarforskningskonferencen ejes jo af Styrelsen for Forskning og Innovation. Det her, det virker ikke særlig godt. Ja, ja det tror jeg. Som sagt, Polarforskningskonferencen, den ejes af Styrelsen for Forskning og Innovation og af Forum for Arktisk Forskning, så jeg vil gerne begynde med at sige tak til begge for at give os mulighed for at afvikle Polarforskningskonferencen her i Aalborg, og ikke mindst for at give os lov til at eksperimentere en lille smule med konceptet. Jeg ved ikke, om før jeg fortsætter, vi måske skal prøve at se, om vi kan få folk til at flytte en lille smule ind mod midten, så der bliver plads til det sidste også. Tak for det. Ja. Det har vi. Det er godt. Tak for det. Jeg fortsætter. Og jeg var i gang med at sige tak til Styrelsen for Forskning og Innovation og til Forum for Arktisk Forskning, fordi vi får lov til at eksperimentere lidt med konceptet med den her lejlighed. Det er jo et koncept, som har ændret sig, eller som er i gang med at ændre sig fra polarforskerdagene, som konferencerne jo her udspringer af. Så for første gang vil vi prøve at afvikle polarforskningskonferencen over 2 dage, og det er vist også første gang, i hvert fald så vidt jeg ved, at vi har så konkret et tema, som det er tilfældet, og det kender I jo alle sammen godt. Det er vidensbidrag til bæredygtig erhvervsudvikling i Grønland. Det er et tema, som vi mener er åbenbart vigtigt, og som kalder på samarbejde mellem de forskellige arktisforskningsmiljøer og de forskellige arktisforskningsdiscipliner. Og så er det også et tema, som naturligt rækker ud og appellerer til dialog og til samarbejde mellem forskerne og det, man i en bred term kan kalde det omgivende samfund. Især selvfølgelig i det her tilfælde erhvervsliv og beslutningstagere i Grønland og i Danmark. Og derfor er vi meget glade for at se den overvældende tilslutning til konferencen fra især forskere fra alle hovedområderne. Det er måske ikke alle discipliner, der er repræsenteret, men det er jo nok også for meget at forvente, men det er stort set, eller det er alle hovedområderne, som har repræsentanter her. Det er vi glade for at se. Vi er meget glade for at se repræsentanter fra grønlandsk og dansk erhvervsliv, fra relevante organisationer og råd. Vi er klar over, at der er for eksempel næsten hele Grønlands forskningsråd til stede. Det synes vi er meget flot. Og så har vi også nogle få, men nogle meget vigtige politikere til stede i henholdsvis i dag og i morgen, som har trodset afslutningsdebat i Inatsisartut og folkeafstemning for at kunne være med os her. Det er vi meget glade for. Men vi også er meget glade for, at vi har haft en fantastisk god referencegruppe at læne os op af i organiseringen af den her konference. Så tusind tak til referencegruppen for noget meget værdifuldt input. Vi har haft tilslutning og har tilslutning, ikke mindst også til Ilisim Tusafik i Nuuk, hvortil vi streamer de plenare delene af konferencen. Naturligvis først fra om eftermiddagen. Vi skal være sikre på, at vi faktisk har folk med deroppe. Men hvad vi også gør, og det er derfor, vi har en lille smule problemer måske med teknikken og få det hele til at spille, det er, at vi optager til at gøre tilgængeligt på internettet, på konferencens hjemmeside, når konferencen den er slut, alle keynotes og paneldebatter og åbningstaler. Ingen konference uden sidste øjebliks ændringer, og det vil I se i programmet. Og i det her tilfælde på grund af henholdsvis noget isblokflytning i Paris i forbindelse med COP21. På den konto har vi mistet Kuppe Kleist og Minik Rosing fra programmet desværre, og nogle uopsættelige forhandlinger i Washington betyder, at
Erik Lorentzen, vores arktiske ambassadør, ikke kunne være med til at åbne i dag. Men vi har fundet gode erstatninger, og vi synes stadigvæk, vi har et rigtig flot program. Vi har mange spændende hovedtalere og paneler, og ikke mindst nogle interessante sessions. Og som noget nyt har vi bedt koordinatorerne for de sessions om at rapportere deres resultater i plenum. Det sker henholdsvis i eftermiddag, i morgen eftermiddag. Og desuden at producere tre sider til en fælles rapport, som skal udgøre et produkt fra konferencen her. Så det er også et nyt tiltag, som vi forventer os meget af. Vi håber at kunne publicere den rapport tidligt i næste år. Så vi bilder os ind i al beskedenhed, naturligvis, at vi har skabt nogle gode rammer for udveksling, for dialog og inspiration. Så nu glæder vi os meget til at se jer fylde rammerne ud. Så på styregruppens vegne vil jeg byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til Polarforskningskonferencen 2015. Og så vil jeg give det egentlige åbningsord til konferencens værtinde, hvor vi kalder hende, Inger Askehave, som er prorektor for Aalborg Universitet. Inger, værsgo. Så skal vi lige montere os her. Ja. Sådan. Så er vi monteret og klar. På vegne af Aalborg Universitet, der er det en stor glæde for mig at byde alle sammen velkommen til Polarforskningskonferencen 2015. Det er rigtig dejligt at se så mange fremmødte. Der er mange ansigter, jeg kan genkende fra tidligere, og der er mange nye ansigter. Rigtig dejligt. Jeg selv så tilfældigvis invitationen til det her arrangement, da jeg stod på Grønlands Universitet her i efteråret. Jeg var med, ligesom nogle af jer, de øvrige her til stede i dag, på vores C-show, som er en uddannelsesmesse, som vi holder her i Nordland og besøger nogle bygder rundt omkring i Grønland for at fortælle om de uddannelsesmuligheder, der er i det nordjyske. Men en af dagene, der var vi på besøg på det grønlandske universitet, og der stod jeg på gangen, og lige pludselig så jeg den her invitation til konference på Aalborg Universitet om polarforskning. Så blev jeg faktisk lidt stolt. For hvad enten det drejer sig om uddannelse, eller forskning, eller videnssamarbejde, så har Aalborg Universitet et mangfoldigt samarbejde med Grønland til gensidig glæde og inspiration. Og vi har rigtig mange af vores ansatte, som lægger utrolig meget af deres kapacitet, ildsjæle, engagement osv. i samarbejde med Grønland. Og det er vi stolte af. Grønland og Nordjylland har i det hele taget nogle rigtig tætte samarbejdsrelationer. Og hvis man skal tage sådan et historisk tilbageblik, og det synes jeg, vi skal sådan en dag som i dag, så går det faktisk flere hundrede år tilbage. Ved I, for det vidste jeg ikke, men ved I, at det er nordjyde, der med sin indsats tilbage i 1734 sørgede for, at handel med Grønland ikke forsvandt? Det kom sig af, at kong Christian den 6. efter nogle mislykkede forsøg på at opretholde handel til Grønland, gav den nordjyske købmand Jakob Severinsen monopol på at sejle og handle med Grønland. Og Jakob Severinsen, han kom faktisk fra Hals, som ligger lige øst for Aalborg. For at runde historien af, så ender den nordjyske købmandsbedrifter med, at det kongelige grønlandske handel blev etableret i 1774, og det er blandt andet de selskaber, vi kender som KNI, Royal Greenland og Royal Arctic Line, som er ejet af Grønlands selvstyre. Så det er lidt sjovt at tage de historiske briller på og se, hvordan samarbejdet i de nordjyske faktisk har rodfæstet sig igennem flere hundrede år. Men tilbage til nutiden. Temaet for konferencen er vidensbidrag til bæredygtig erhvervsudvikling i Grønland. Og med viden som tema er vi selvfølgelig som en vidensinstitution utrolig glade for at være værter her i dag. Vi samarbejder tæt med Grønland gennem vores Center for Innovation and Research in Culture and Learning in the Arctic, vi kalder det bare CIRCLA, i daglig tale. Centeret opstod, fordi det var tydeligt gennem samarbejdet med blandt andet Grønlands Universitet og Aalborg Havn, at der i den grad manglede fokus på human- og samfundsvidenskabelig forskning med fokus på det arktiske.
Og vi tog derfor et initiativ til at etablere et center med netop det fokus. Og vi arbejder faktisk lige pt. Og har lige haft vendt også i direktionssammenhæng, at vi gerne vil involvere hele universitetet og opretholde os, eller oprette meget gerne et nyt center, som skal hedde AAU Arctic, som er en overbygning eller en kobling til cirkler. Det betyder endnu en fokusering og en styrkelse af samarbejdet med Grønland og med andre danske arktisforskningsmiljøer selvfølgelig, men også en invitation til de sundhedstekniske og naturvidenskabelige områder. Det tætte bånd mellem Nordjylland og Grønland sker også fortsat i tætte handelsrelationer, ligesom Jakob Severinsen begyndte det. Nu ligger det meste af handlen her i havnen i Aalborg. Og gennem havnen har både erhverv, foreninger, institutioner og myndigheder opbygget et solidt netværk, som både formelt og i hvert fald også uformelt ved jeg selv, samarbejder på en lang række områder. Ud af samarbejdet, der udspringer blandt andet Arctic Business Network, som i dag tæller mere end 60 medlemmer, og som i øvrigt også har været med til at arrangere dagens konference. Jeg vil gerne takke Forum for Arktisk Forskning og Polarsekretariatet under Styrelsen for Forskning og Innovation for at have valgt Aalborg som årets konferencested. Og så vil jeg også gerne sige en tusind tak til alle de ildsjæle styregruppen bag hele setupet her, som har gjort et kæmpe stykke arbejde for at få en konference af den her kaliber op at stå. Så vil jeg slutte af med endnu en gang at sige velkommen til jer alle sammen, hvad enten I er fra Danmark eller Grønland eller erhvervsliv eller forskningsverden. Jeg håber, at I sammen får nogle rigtig gode og produktive dage her i det nordjyske. Hjertelig velkommen. Og hvor Inger er vores værtinde, så er vores vært i dag, kan man sige, jo Hans Møller, som er direktør for Styrelsen for Forskning og Innovation, som er ejer af Polarforskningskonferencen. Værsgo, Hans. Tak skal du have. Først og fremmest tak for, at I er her på Aarhus Universitet, og Aalborg Universitet, undskyld. Aalborg Universitet har indvilliget i at stå for Polarforskningskonferencen 2015. Jeres store arbejde med at sammensætte konferencen er meget værdsat. Jeg tror ikke, er der lyd på? Nu er der. Ja. Og vi har fra ministeriets side følt os i sikre hænder under hele processen, naturligvis. Jeg vil også gerne speciel tak til Robert Thomsen for at styre projektet med planlægning af konferencen på en smidig og effektiv måde. Og så skal jeg beklage på ministerens vegne, at han på grund af dagens folkeafstemning desværre er forhindret i at kunne være med i dag. Men bortset fra det, så er timingen for den her konference rigtig god for os, men mere om det lige om lidt. Først vil jeg kort sige noget om, hvorfor vi i Styrelsen for Forskning og Innovation årligt ønsker at afholde en polarforskningskonference. For nogle år tilbage, der var Polarforskerdagen, der havde vi Polarforskerdagen, som var en populær begivenhed for den enkelte polarforsker, og vi oplevede, at der var en troskare af deltagere gennem årene. Men med et fornyet mandat til at styrke den arktiske forskning fra politisk hold, har vi haft behov for at løfte blikket en lille smule fra det meget forskningsnære til et mere overordnet og tværgående perspektiv. Og vores formål med Polarforskningskonferencen er at sikre en platform for dialog og debat mellem det politiske niveau og det forskningsfaglige niveau inden for arktisk forskning, og også for, som vi netop ser ved den her konference, at få etableret en bedre dialog mellem forskningsmiljøerne og det private erhvervsliv. Og ambitionen med den her Polarforskningskonference, den er i høj grad at gå direkte ind i det formål. Som det måske er kommet for nogle af jer for øre, så kom uddannelses- og forskningsministeren med i den her sammenhæng en interessant udmelding i mandags i Bruxelles. Han fortalte, at vi skal etablere en arktisk strategi. Og det skal vi have gjort inden for områderne forskning, uddannelse og innovation, samtidig med, at vi også forsøger at øge vores tilstedeværelse i det europæiske forskningsprogram Horizon 2020.
Arbejdet med den arktiske strategi vil blive forankret i Styrelsen for Forskning og Innovation, og det er selvfølgelig en opgave, jeg som direktør for styrelsen er glad for at få ansvaret for, da vi ved, at en arktisk strategi inden for vores ressort har været efterspurgt i nogen tid. Og jeg håber, at vi kan leve op til de fleste af de forventninger, der må være, og ikke mindst, at en ny arktisk strategi for forskning, uddannelse og innovation vil understøtte de mange aktiviteter, der er i gang i dag, og som der vil være behov for i morgen. Med de økonomiske rammer, vi befinder os i, skal man dog nok ikke spænde forventningsbuen for hårdt i forhold til at regne med, at millionerne nu begynder at falde over det arktiske forskningsfelt som sne over Nuuk. Jeg tror, at devisen i høj grad kommer til at handle om at få mere ud af det samme og gøre tingene mere fokuseret, mere koordineret og mere transparent. Men vi er på nuværende tidspunkt meget tidligt i arbejdet. Vi er faktisk knap nok begyndt, så der er ikke så meget at rapportere i forhold til indholdet. Men jeg vil godt fortælle en lille smule om vores ambitioner og intentioner i forhold til processen i arbejdet med den arktiske strategi. Vi vil gerne lave en strategi, som kan understøtte det momentum, som vi oplever, der er i forhold til arktisk forskning i bred forstand. Og vi føler ikke, at vi starter fra et nulpunkt eller en blank side, men vi bygger på de initiativer, som ministeriet har været med til at udvikle inden for de seneste år, og her tænker jeg i særlig grad på Forum for Arktisk Forskning i daglig tale, også kendt som FAF. I 2013 der nedsatte den daværende uddannelses- og forskningsminister FAF med Morten Pejrup som formand, og formålet var at styrke den arktiske indsats i Danmark og på tværs af rigsfællesskabet. FAF har til formål at for det første øge sammenhæng mellem institutionernes indsatser inden for polarforskning, for det andet at udgøre et koordinerende organ for de centrale aktører og interessenter på området, og for det tredje at understøtte synergi og skabe tydeligere effekt af de anvendte ressourcer på området. Deltagerne i FAF, det er universiteterne fra rigsfællesskabet, andre forskningsinstitutioner, f.eks. DMI, GEUS, Grønlands Naturinstitut, og derover deltager Forsvaret, som også er en massiv støtte til forskningen i Arktis med både skibe og fly. Forumet arbejder ud fra princippet om frivillig deltagelse, og medlemmerne bestemmer selv mødernes indhold og efterfølgende effektuering. Og vi i styrelsen bidrager med sekretariats bistand. Og med FAF mener jeg, at vi har et robust og velforankret instrument. Robust i den forstand, at FAFs formål og aktiviteter udspringer af den vilje og de ønsker, som medlemmerne i FAF kommer med. Og det betyder, at de emner, der tages op på møderne, ikke er dikteret fra det politiske niveau, men udspringer af en fælles forståelse blandt medlemmerne om, hvad der er vigtigt for forumet at beskæftige sig med. Men dialogen sker ikke uden en politisk stemme, i det både Danmark, Grønland og Færøerne har deres politiske administrationer repræsenteret i forumet som observatører. Jeg mener også, at FAF er velforankret, fordi vi har insisteret på, at medlemmerne repræsenterer deres institution, og at det sker på et ledelsesniveau. Og det betyder jo, at der i FAF ligger indlejret en beslutningskompetence, som er helt afgørende for at få ting til at ske på tværs af institutionerne. Og det har vi faktisk allerede set nogle meget gode eksempler på, for eksempel i SAFIC-portalen, Hindsgavlmøderne og et EU-arktisk forskningsseminar, som det vi afholdt i mandag tirsdags i den her uge i Bruxelles. Det var initiativer, og det er initiativer, som nok i sig selv var på vej i en eller anden form, men FAF har fungeret som en gearing i forhold til at løfte initiativerne til et højere niveau, og dermed sikret en bedre effekt. Og det er selvfølgelig det hele handler om. En ny arktisk strategi skal ikke udvikles i et lukket kontor i København. Vi vil gerne i dialog med strategiens interessenter, og dem er der mange af. Vi vil række ud til uddannelses- og forskningsinstitutioner, virksomheder, fonde, offentlige myndigheder i Danmark, men også inden for rigsfællesskabet. Og det er vores håb, at vi på den måde kan ramme de sigtelinjer, hvor der er sammenfald mellem de politiske ambitioner og de forskningsuddannelses- og innovationsmæssige interesser. Og det bliver sikkert ikke let, men vi vil gøre forsøget.
Og derfor er vi også glade for, at Aalborg Universitet netop har valgt temaet om bæredygtig erhvervsudvikling. Vi er jo alle sammen interesserede i at skabe vækst, men vi er særlig interesserede i at skabe vækst, at den vækst, vi skaber, er langtidsholdbar og skånsom for miljøet og samfundet. Det drejer sig om, det er at skabe stabile løsninger, som på den lange bane bidrager til udvikling i Danmark, Grønland og Færøerne, både økonomisk og samfundsmæssigt. Jeg håber, at det her års Polarforskningskonference gør os klogere på de erfaringer, der er blevet gjort, og også peger fremad på, hvilke muligheder og potentialer, der findes for fremtiden. Vi har også den tilgang, at hvis vi skal pege på muligheder og løsninger, som involverer andre dele af rigsfællesskabet end Danmark, så skal vi sikre, at det kommer de involverede parter til gode, og at de har været ordentligt inddraget i processen med at identificere muligheder og løsninger. Og vi er meget opmærksomme på, at for eksempel forskning i Grønland skal komme Grønland, og ikke mindst de grønlandske forsknings- og uddannelsesinstitutioner til gavn. Og vi har selvfølgelig også en forpligtelse til at inddrage Grønlands selvstyre og dets myndigheder, som repræsenterer den grønlandske befolkning. Jeg håber, at vi med den her konference kan få ny indsigt, få en bedre fornemmelse for, hvor vi har de bedste muligheder for at udvikle rigsfællesskabets arktiske område økonomisk, socialt og forskningsmæssigt. Innovation kan forhåbentlig være drivende for noget, mens hårdt arbejde, en fælles indsats og kloge beslutninger kan være drivende for noget andet. Og jeg ser frem til, at I alle vil bidrage aktivt til konferencens diskussioner, fordi der jo netop er lagt op til dialog. Vi vil fra ministeriets side være åbne for nye tanker, gode idéer og konstruktive bidrag til vores videre arbejde med at skabe de bedste rammer for forskningen, uddannelsen og innovationen, ikke bare i Danmark, men også sammen med vores kolleger i rigsfællesskabet. Og jeg håber, at I får et par rigtig gode dage her på Aalborg Universitet. Tak for jeres opmærksomhed. Mange tak til vores to åbningstalere, Inger Askehave og Hans Møller, for at sætte konferencen godt i gang med inspirerende ord. Jeg vil nu overlade styringen af konferencen til vores erfarne og kapable moderator for konferencen, Martin Breum, journalist Martin Breum. Værsgo, Martin. Tak skal du have. Mange tak. Tak for vejret. Vi skal jo rigtig meget igennem sammen, både i dag og i morgen. Som I har set, så er programmet jo delt op i tre temaer. Det er sådan den nemmeste måde at forstå et program, der ellers godt kan være sådan lidt uoverskueligt, når man lige første omgang kaster et blik ned over det. Men der er tre temaer, som inviterer til nogle keynote speakers, nogle faglige input og nogle paneldebatter. Og paneldebatterne tager vi præcis som, hvad skal man sige, vi altid gør. Det, der måske er lidt mere interessant, det er de her faglige sessioner, og hvor grundigt de er forarbejdet, og hvordan I kommer til at sidde i grupper og diskutere faglige spørgsmål, som så senere igen bliver samlet op, og som Robert jo sagde, ender med også at blive til en stor forkromet rapport, så der er samling på alt det, vi taler om, og ikke desto mere, ikke uvæsentligt jo, som Hans Møller lige sagde, så ryger alt, hvad vi siger, jo også direkte ind i nu en strategi for den arktiske forskning. Måske sorterer de lidt i det inde i styrelsen, det kan man ikke være helt sikker på, at de ikke gør, men de er i hvert fald til stede. Jeg ved ikke, om Hans bliver her i alle to dage, det gør han næppe. Men der er andre kapable mennesker til stede fra styrelsen, som vil være her hele vejen igennem. Så det er jo ikke i et, hvad skal man sige, lukket rum, vi taler. Og så bare sådan rent praktisk, så jeg skal ikke gå ind i alle sessionerne her, men opfordrer jeg til lige at prøve at sætte jer ind i de tre temaer, sådan så I også får en fornemmelse af, det står i programmet, hvordan pokker er det nu lige, vi deler det her op. Vi starter med det globale, kort fortalt, hvad er det for en ramme, Grønland eksisterer i?
hvad er det for erhvervsmæssige, sociale udfordringer, som det globale stiller Grønland i. Dernæst kommer der noget mere, hvad skal man sige, indadrettet. Hvad gør vi egentlig lige i øjeblikket? Hvad er rammerne? Og så skal vi tale om, hvordan alle de involverede aktører kan koordinere og komme videre bedre i fællesskab. Det kunne være formuleret meget længere og snedigere, er jeg sikker på, men det er sådan hovedtrækket i den tematiske opdeling, der så er en lang, lang række velforberedte og sikkert ualmindelig spændende, både politiske, faglige og erhvervstekniske bidrag til. Så er der andet praktisk, jeg skal sige? Ja, nu har I alle sammen siddet og ventet på det. I har ikke kunne finde, så vidt jeg kan se i programmet, den wifi-kode, I skal bruge. Så den vil jeg hermed forære jer. Når I finder en server, der hedder AAU, det står for Aalborg Universitet, og så står der One Day, altså AAU One Day, det er den server, I skal bruge, og så hedder koden LET21LOVE. Det må I selv finde ud af, hvorfor det hedder det. Men det hedder det LET21LOVE, L-E-T-2-1-L-O-V-E. Det er koden. Og hvis I misser den, så ligger den her.